Goddag og velkommen til vores webinar her 1. april. Malle og jeg, vi har virkelig glædet os til at bruge en time sammen med jer. I dag der skal vi snakke om, hvorfor det kan være svært at kommunikere risici. For en god ordens skyld, så vil jeg lige nævne, at vi optager webinaret. Vi kommer til at kigge på de udfordringer, der dukker op, når man skal forklare, hvad risiko egentlig er, og hvordan man kan blive bedre til at gøre den her kommunikation klar og forståelig for både ledelse og bestyrelse, så vi kan få dem til at tage nogle endnu bedre beslutninger. Til sidst så får I 2 konkrete værktøjer, 3 kilder til viden om risikostyring og 4 idéer til, hvordan I selv kan arbejde videre med det. Vi glæder os til at komme i gang. Den 1. januar 2025, der er ACI og Risk Measure blevet til en samlet virksomhed, og sammen der tilbyder vi en stærk og integreret tilgang til risikostyring og IT-sikkerhed. Vi har mange års erfaring med IT-risikostyring og IT-sikkerhed og compliance, og vi kan levere løsninger, som gør, at man får et mere klart billede af risikolandskabet. Så bliver man i stand til ligesom at mitigere det, der betyder mest. Vores løsninger de støtter virksomheder i at leve op til krav både fra EU og fra dansk lovgivning. Vi styrker beslutningsgrundlag, blandt andet gennem vores løsning QAP, Quantitative Assessment Platform, til beregning af potentielle tab ved cyberrisici. Jeg vil gerne opfordre jer til at følge ACI Risk Measure på LinkedIn. Så får I løbende beskeder, når vi publicerer nye artikler og når der er spændende nye webinarer på vej. På vores hjemmeside der kan I allerede nu se en liste over det, vi har planlagt af både fysiske seminarer og andre webinarer i 2025. Jeg hedder Mads, og jeg har været konsulent i 20 år. Jeg har været med i ACI og nu ACI Risk Measure i over 7 år, hvor jeg har arbejdet med IT-risikostyring, sikkerhed, governance, compliance. Og med mig i dag, der har jeg min gode kollega Malte, som har været med i 4 år. I over 4 år, faktisk. Han er specialist i risikostyring, og han er især skarp på det her med at omsætte komplekse risici og data til noget, som ledelsen kan tage nogle gode beslutninger ud fra. Jeg synes, I skulle connecte med både mig og Malte på LinkedIn, og der kan I også læse mere om os. Men vent lige til efter webinaret, fordi nu skal vi i gang. Malte, som sidder herovre ved siden af mig, er du klar til at tage over? Mange tak for den fine introduktion, Mads. Jamen, som Mads siger, tusind tak, fordi I vil være med her en times tid sammen med os i dag og snakke lidt om risikokommunikation. Håber selvfølgelig, I får noget værdifuldt input ud af det. Jeg vil prøve lige at starte med en lille historie, fordi hvis I er lidt som de fleste andre IT-ledere og CISO'er med flere, vi arbejder med til dagligt, så har du nok prøvet at stå over for en direktion eller en bestyrelse og skulle forsvare dine IT-sikkerhedsinvesteringer, eller dine ønskede IT-sikkerhedsinvesteringer. Eller overbevise dem om, at der skal afsættes endnu flere kræfter til IT-sikkerhed for den kommende periode. Og nogle gange, så kan det gå kan man sige, ganske glat, og andre gange, så kan man godt blive udfordret på det der med, jamen, hvad er det rent faktisk, vi får værdi den anden vej. Fordi når du er færdig med at fortælle om trusselslandskabet og jeres arbejde med at reducere sårbarheder, og at I har nedbragt jeres mean time to remediate, og at I har afholdt phishing tests, så får du det her klassiske spørgsmål, men hvad betyder det her for os? Og det er nu både Mads og jeg fra de jyske, det er direktionssprog for, hvad koster det? Og det er ikke nødvendigvis kroner og øre, men det er rigtig vigtigt selvfølgelig at forholde sig til, hvad koster det på nogle parametre, som kan holdes op imod de andre store initiativer og de andre væsentlige risici, som forretningsledere skal prioritere mellem hver dag. Og selvom IT-risiko og cyberrisiko har nogle karakteristika, som er lidt særlige for det domæne, så er det stadigvæk en prioriteringsøvelse i sidste ende oppe på ledelsesniveauet. For lige at gøre det helt lidt mere konkret, så har jeg taget Alice og Bob med. Mine 2 gode venner her, de er CISO'er i 2 virksomheder. Vi starter med Bob. Han er CISO i en virksomhed med knap 300 ansatte. Han er blevet kaldt ind til bestyrelsen for at skulle præsentere sit risikobillede. Og det gør han ved at præsentere det som her. Det vil sige, at han går op og siger, at vi har et højt IT-sikkerhedsniveau. Vi møder
79 ud af 84 af vores kontroller den seneste periode. Der er også selvfølgelig nogle områder, vi kan forbedre os på, og cybertruslen er meget høj, det siger CFCS, den er. Og konsekvenserne kan også blive rigtig alvorlige for os. Og derfor så lander vi på, at vores cyberrisiko, den er rød. Og han bliver rimelig hurtigt udfordret af nogle spørgsmål fra den her bestyrelse, der sidder og kigger med. De forstår godt, at truslen er alvorlig, det kan de jo læse i nyhederne hver dag, men hvor meget af det, vi har jo en cyberforsikring, hvor meget kan vi forsikre os ud af? Hvor mange penge skal vi ellers sætte til side for at kunne håndtere den her trussel, vi står overfor, både nu og hvis det går galt? Og hvad gør vi med alle de her gule risici, for dem har vi også en masse af. Altså er det sådan, at hvis vi har tre gule risici, så er de mere værd end den røde risiko, eller hvordan gør vi det? På den anden side af gaden, der har vi Alice. Alice, hun har også, det er bestyrelsessæson, så hun har også været i gang i sin præsentation. Hun kan præsentere, at de har et risikoniveau, der aktuelt ligger lige under deres risikotolerance. De forventer et årligt gennemsnitligt tab på 6,4 millioner kroner, fordelt på 26 scenarier over, kan man sige, porteføljen af både fysiske hændelser, cyberangreb, scenarier, hvor vores IT-tredjeparter laver fejl og lignende. Og sandsynligheden for, at de oplever et tab, der overstiger 20 millioner kroner inden for det kommende år, det er 5%. Og det skyldes primært den her trussel, de står overfor fra ransomware. Så man kan sige, det vi gerne vil hen i retning af, når vi snakker om at kunne kommunikere risiko på en måde, og med en risikomodel, som vi kan forsvare, det er selvfølgelig, at vi vil gerne hen og kunne kommunikere risiko for ledelsen på samme måde, som Alice gør det. Og der er nogle forskellige skridt, vi skal tage for at komme derhen. Nu hedder webinaret Styrk din risikokommunikation med en model, du kan stå inden for. Men modellen er selvfølgelig ikke målet. Modellen er blot et af de mange midler, der skal bruge for at få en mere effektiv ledelseskommunikation omkring deres IT-risiko. Sådan som jeg typisk går til IT-risikokommunikation, så starter det allerede længe inden du går i gang med at lave dine risikovurderinger, længe inden du skal lave den her endelige præsentation. Det starter allerede, hvis I kender 27.000-serien eller 31.000-serien for risikostyring, det man kalder kontekstforståelse, altså helt tilbage til at sige, hvad er det, der betyder noget for os som organisation? Altså, hvad er det, vi skal forstå, hvad er det, vores forretning bliver målt på i forvejen? Hvad er det, de enkelte afdelinger bliver målt på? Hvad er de strategiske initiativer, vi står over for den kommende periode, og hvordan ser det ud, hvis vi har mere eller mindre succes af de ting? Og først derefter skal vi spørge os selv, hvor er det så, at vores IT-sikkerhed eller mangel på samme kunne spille ind i, hvorvidt vi får mere eller mindre af de her ting. Så vi skal starte med at forstå konteksten. Vi skal ud og tale med forretningen. Vi kan ikke rigtig komme udenom det. Vi kan ikke nøjes med at sidde nede i vores IT-afdeling og køre scenarier på, hvordan vi nogle gange bryder vores AD og alt muligt andet. Vi er nødt til også at skulle ud og finde ud af, hvad er det rent faktisk, der koster noget for forretningen, og hvad er det for nogle ting, vi laver, der understøtter det mest effektivt. Så skal vi tænke risiko bredt. Igen starte med forretningskonsekvenserne. Vi har en tendens til at starte på IT-risikoområdet med at sige, om hvad kan der gå galt? Der kan gå det galt, at vi kan kompromittere vores fortrolighed, vi kan kompromittere vores integritet eller vores tilgængelighed. Og det er jo sådan set også rigtigt nok, men det vi gerne skal stille os selv spørgsmål, det er jo så, men hvad så? Hvad er det, der sker, når vi kompromitterer fortroligheden for en given pulje data? Hvad er det, der sker, hvis vi oplever et integritetsbrud på en eller anden given applikation? Hvad er det, der sker, hvis ikke vi har adgang til givne systemer? Og der er vi nødt til at bevæge os fra, kan man sige, FIT er et super værdifuldt værktøj, fortrolighed, integritet, tilgængelighed, men det er ikke nok til, at vi kan kommunikere risiko opad i organisationen. Der er vi nødt til at omsætte det til, hvad betyder det så rent faktisk for de her strategiske initiativer, hvis vi oplever en eller anden given kompromittering. Når vi snakker om at tænke risikobredt, så handler det også om at sige, det er ikke nok, vi snakker cyberangreb. Det er efterhånden, tror jeg, ved at gå op for de fleste virksomheder, at en ting er, at truslen fra cyberangreb er alvorlig eller meget høj, som CFCS siger, men der er altså også rigtig mange andre ting på IT-området, der kan være lige så farligt for forretningen, især økonomisk set. Hvis vi skal tage nogle eksempler, der var en region her for nyligt, der havde en ændring i deres firewalls, som gjorde, at 2 firewalls ikke snakkede ordentligt sammen, og det tog hele deres netværk offline, og hospitalerne måtte gå i nøddrift. Vi havde den her investeringsplatform Nordnet for nyligt, der havde noget synkroniseringsfejl, som gjorde, at man pludselig kunne se data fra andre brugeres konti.
Og sådan et klassisk eksempel som CrowdStrike fra sidste sommer, hvor vi havde sådan et globalt udfald. Alle de her 3 eksempler har ikke noget med cyberangreb at gøre. Det er stadigvæk IT-risiko, tror jeg, at de fleste ledere i hvert fald vil kigge på jer og sige, men det koster også penge, og det er alvorligt for os. Men det er jo ikke cyberangreb, så dem skal vi huske også at have med, når vi snakker risiko bredt i forretningen. Geopolitik, endnu en væsentlig ting at tage med lige nu. Hvad betyder den her, lad os sige, på en pæn måde dynamiske geopolitiske situation, vi har i øjeblikket, for vores cloud-aftaler for eksempel, for vores samarbejdspartnere, hvor langt de fleste af dem har en eller anden form for relation til den anden side af Atlanten også. Godt. Så jeg nævnte det her med, at feed ikke er et mål i sig selv. Vi skal videre til også at kunne tale det ind i vores forretningskonsekvenser. I sidste ende, så vil vi gerne nå til et punkt, hvor vi kan begynde at opgøre risikoen i kroner og øre. Ikke nødvendigvis i øre, men i hvert fald i kroner. Fordi vi skal kunne sammenligne den på tværs af risikodomæner. Og det er lidt det, som Alice, hun kan man sige, er nået til med hendes præsentation af risikoen. At hun kan sige noget som for eksempel sandsynligheden for, at vi oplever et tab, der overstiger 20 millioner kroner den kommende periode, af 5%. Hvordan kommer vi dertil? Og betyder det så, at kroner og øre er det eneste, der betyder noget for vores risiko? Det er ikke nødvendigvis. Men for at vi kan sammenligne risiko på tværs, så er vi også nødt til at have nogle fælles skalaer at måle på. Modsat hvad man nogle gange tror, når man hører om de her mere avancerede risikomodeller, så kræver det ikke særlig meget data nødvendigvis at kommunikere risiko kvantitativt. Men jo bedre vi bliver til at indsamle og behandle både kvantitative og kvalitative data, jo mere præcise kan vi også blive over tid med vores analyse. Det betyder ikke, at vi ikke kan lave en analyse med færre data, det kan vi sagtens, men den vil give vi vil være nødt til at starte med nogle bredere intervaller og en højere grad af usikkerhed, før vi ligesom, kan man sige, bliver klogere på, hvad situationen så er. Det her med at indhente både kvantitative og kvalitative parametre, det er noget af det, som Mads gerne vil tage jer et smut igennem nu her også en gang. Yes, lige præcis. Tak for det, Malte. Så skal jeg lige have slidesene til at følge med her. Sådan. Ja, hvordan giver man egentlig et estimat på, hvad sandsynligheden er for, at en hændelse den indtræffer? Hvis man nu ingenting ved om forskellige forhold, så kan man bruge matematik. Så kan man bruge noget, der hedder Laplace Rule of Succession. Det kan sige noget om sandsynlighed for en hændelse ved at se på, hvor mange gange det er sket tidligere i en periode, for eksempel et år. Så ren matematik, og det kan man høre en af vores kollegaer, Frederik, fortælle om i en af de andre webinarer, vi har på vores YouTube-kanal. Men vi kan måske gøre vores estimater lidt bedre med ting, som vi kan observere og måle i virkeligheden. Det er nogle indikatorer på forskellige ting, som gør, at vi kan rykke med vores estimater op eller ned, og vi kan prøve at bringe den lidt smallere, sådan at der ikke er så meget usikkerhed. Så passer det måske lidt bedre med virkelighedens verden, og ikke bare et estimat, som fungerer i et vakuum. Og som Malte han nævnte, så kan det være den her geopolitiske situation, som gør, at sandsynligheden for en hændelse den øges. Finanstilsynet de udgav for præcis en uge siden resultaterne af en undersøgelse af finansielle virksomheders opfattelse af centrale risici. Og det er netop de her geopolitiske forhold, som gør sig bemærket her, fordi de faktisk henter rigtig godt ind på cyberforhold, som de kalder det, som var højdespringeren i 24. Det kan være, at vi har gennemført et projekt i vores virksomhed for at reducere vores angrebsflade, og så har vi reduceret på sandsynligheden for, at et angreb vil lykkes. Samtidig så har vi opdelt vores netværk i flere segmenter, og det gør, at vores risiko den har sådan en begrænset konsekvens. Det kan ikke ligesom sprede sig så meget som før. Så vi bruger altså observationer og målinger til at justere estimaterne. Det er helt naturligt, og det er noget, vi alle sammen bruger til hverdag. Et godt eksempel, det er ruteplanlægning, som I kan se her på billedet. Hvis jeg nu skal køre en tur, så kan jeg kigge på et kort og se, hvor mange kilometer er der, og så har jeg gjort en måling. Det gør mig i stand til at estimere, hvor lang tid det tager. Jeg kan også se, at jeg rammer trekantsområdet på et tidspunkt, hvor der er myldretid, og så lægger jeg noget mere tid til, fordi jeg ved, at det er
Det tager længere tid så. Det er så en observation, jeg har gjort mig. I det her eksempel, der er det mig, der er et måleinstrument, og det er også mig, der giver estimater baseret på min erfaring med bilkørsel. For at kunne... jeg kunne også bruge statistik og nogle automatiserede værktøjer. For eksempel så kunne jeg plotte det ind i Google Maps, vælge dato og tidspunkt for min rejse, og så ville den så bruge data fra andre kørte ture, som Google har indsamlet til at beregne min estimerede rejsetid. Og så her er trafikmængden så gået fra at være min observation til at være et målepunkt, som Google leverer. I øvrigt så, det kan man måske se på illustrationen her, så leverer Google jo ikke et punktestimat. De beskriver typisk, at det tager 1 time og 40 minutter, fra 1 time og 40 minutter til 2 timer og 20 minutter for den her rejse. Og det er faktisk en rigtig god måde at udtrykke usikkerhed på. Når vi nu ved noget mere, så kan vi reducere usikkerheden, og vi kan rykke både minimum og maksimum estimaterne tættere på hinanden, og vi kan blive bedre til at estimere den mest sandsynlige tid, det vil tage. Man kan måle og observere i en uendelighed, og det der betyder mest for min planlægning her, det er antal kilometer og fartgrænser og trafik. Jeg kan også vælge at se på, hvor mange skovområder jeg kommer igennem, og jeg kan se på farven på min bil. Men det er altså ikke noget, der flytter nævneværdigt på mit estimat. Så måske skal jeg faktisk bruge færre observationer og målepunkter, end jeg sådan lige går og tror. Det gælder så også for IT-risikovurderinger. Vi kan forbedre vores estimater med observationer og målinger, men vi får ikke noget væsentligt bedre estimat, hvis vi måler på alle 1200 kontroller i et eller andet NIST-framework. Så hvordan vælger vi så de observationer og målinger, som er de vigtigste? Jamen det gør man ved at bruge en kombination af nogle faste egenskaber og så sin erfaring. Når vi taler om målinger, så skal de blandt andet være objektive, så de ikke ligesom er farvet af menneskelig bias. De skal være signifikante, så variationer i målingerne, de faktisk påvirker resultatet altså af vores estimat, ikke? Og så skal de være uafhængige af hinanden. Det kan I læse lidt mere om på vores hjemmeside i en af de artikler, der ligger derinde. Den hedder Ask Fewer and Better Questions Right Now. Nogle af de målinger og observationer, som man kan gøre, de egner sig bedre til ledelseskommunikation end andre. Nogle ting giver god mening operationelt for teknikere, men de kan være lidt svære at benytte i ledelsen, så der skal vi vælge nogle andre. Så lad os lige prøve at se på et par eksempler. Til en risikovurdering, der skal vi altså inkludere de rigtige observationer og målinger. Vi skal også udlede de rigtige tolkninger. Så for eksempel sådan noget som beredskabsøvelser, det er et interessant emne. Udover at være god praksis og noget, der har været en del af standarder og rammeværk i mange år, så er beredskabsøvelser også noget, der dukker op i EU-forordninger af forskellige art, hvad man nu er ramt af, og anden lovgivning. Vi kan måle på beredskabsøvelsen. Vi kan se i IT's årshjul, at der skal holdes en om året. Vi kan også indsamle dokumentation på, at det er sket mindst en gang om året forhåbentlig. Og så kan vi også læse på rapportering fra øvelsen og observere, at for eksempel 2 repræsentanter har gennemlæst beredskabsplanen, og de har så fundet 2 telefonnumre, der var forkerte, og en tidligere medarbejder, som de har fået fjernet fra planen. Så hvad betyder de her forskellige observationer og målinger, og hvad er vigtigst? Altså, årshjulet, som vi starter med, det fortæller noget om compliance. Og det giver os anledning til ligesom at grave lidt dybere. Vi har en fin måling på, at øvelsen den ligesom er afholdt, og det fortæller os noget om praksis, som ligesom er implementeret, at det sker, det vi også beskriver. Indholdet af rapportering, det fortæller noget om kvaliteten, og det er nok her, at det betyder noget. Vi kan se, at de ikke er så gode til måske at holde beredskabsøvelser. Det med at tjekke telefonnumre, det giver måske ikke så meget. Nogle yderligere observationer, som vi kan gøre, det kan være, at man måske har beredskabsarbejde indlejret i statusmøder i IT, hvor man måske holder sådan nogle små tabletop-øvelser. Det er også noget, man kunne gøre. Så det er nogle andre observationer. I risikovurderingen, der ser vi, at produktivitetstab, det driver det samlede tab mest i det her eksempel her. Vores observationer og målinger omkring beredskab, det gør så, at vi kan justere på tidsestimatet for,
recovery. De øver for sjældent og for dårligt, som vi har set her i eksemplet. Så de vil være langsommere til at håndtere situationen, og så bliver det forventede produktivitetstab højere. Altså, så kan vi flytte på vores estimat. Der er en masse ting omkring mennesker og de systemer, som man bruger, som har betydning for estimater. Og det kan være interessant at grave ned i nogle områder. Antallet af IT-medarbejdere i forhold til måske en alt for høj arbejdsbyrde, det er en observation, vi kan gøre, som betyder noget også. Den daglige drift, den bliver prioriteret sandsynligvis over IT-sikkerhedsprojekter, og der kan ske medarbejderflugt, og virksomheden taber kapacitet, men også vigtig viden, når medarbejdere de forlader virksomheden af den årsag. Virksomheden har en IT-driftsafdeling, men ikke en IT-sikkerhedsafdeling. Det er en anden observation. Der er ikke nogen dedikerede medarbejdere heller til det her område. Så igen kan vi sige, at nogle sikkerhedsprojekter de kan være i fare, fordi det ligesom er driften, der vinder. Det kan også være sådan noget som strukturerede uddannelsesplaner for medarbejdere og anciennitet på IT-medarbejdere, som er relevant at kigge på. Det er alt sammen noget, som taler ind i kommunikation til ledelsen, de her ting. Så har vi efterlevelse. DORA i den finansielle sektor og NIS 2 for kritisk infrastruktur, det er eksempler på lovgivning, som har skubbet en hel masse til dokumentationskrav. Vi kan se, at omfang og kvalitet i sådan noget skriftlighed i politikker og forretningsgange osv., som ligesom er afledt af lovgivningen, det varierer en hel del. Men alligevel så er lovgivningen med til ligesom at forbedre omfanget og kvaliteten trods alt. Måden man griber opgaven an på kan også være noget forskellige arter. Der er stadigvæk nogen, som kører checkbox compliance, hvor man ligesom får politikkerne beskrevet rigtig godt, men man får det ikke implementeret sådan operationelt og god praksis ud i virksomheden. Så er der selvfølgelig også eksempler på virksomheder, som er rigtig gode til det her, som vi ser, at de arbejder på en ensartet måde, fordi de er gode til netop at få det til at leve ud i virksomheden. Og det gør også, at viden det ligesom bliver mere holdt i virksomheden, i stedet for bare i hovedet på de gode medarbejdere. Det er interessant at måle og observere her, og for eksempel på, hvordan medarbejderne i praksis efterlever dem. Bliver arbejdsgangene brugt? Bliver de vedligeholdt? Kan man se, at der er ejerskab af de dokumenter, der er med til ligesom at skabe efterlevelse? Det var et par af mine eksempler på det her, og så vil jeg lige give ordet til Malte. Der kom du, så smutter jeg igen. Yes. Nu har man kan sige, Mads været lidt igennem nogle af de steder, hvor vores CISO Alice har været ude og undersøge forretningen og prøve at kigge på, jamen hvad er det for nogle ting, som kunne give mig en indikation af, hvor står vi henne, både sikkerheds- og risikomæssigt. En anden vigtig ting, hun har med sig, når hun går op til direktionen, det er sådan en risikorapport, hun har med. Og det er her, hvor vi bliver en lille smule nørdet. Jeg kommer til at snakke lidt om matematik og statistik. Bare lige 5 minutter. Jeg håber, I vil holde ved. Men det er for lige at give en grundforståelse af, hvad der ligger til grund for det papir, som Alice nogle gange har med op, som gør, at hun kan fortælle noget om, jamen sandsynligheden for, at vi har tab over 20 millioner kroner, er så også højt. Inden jeg dykker videre ned i det, vil jeg lige minde om, der er sådan en QA-funktion oppe i toppen af skærmen. Hvis I får spørgsmål undervejs, eller ting, I tænker, det kunne jeg godt lige tænke mig at få afklaret, så brug den gerne derop, så kan andre folk se jeres spørgsmål også, og vi kan få lov at besvare dem løbende. Jeg kan også tage nogle af dem op her til sidst. Tilbage til Alice. Hun bruger den her kvantitative model, og det I kigger på skærmen her, det er jo så et eksempel på, hvordan sådan et output kunne se ud. Det jeg vil hæfte mig ved sådan et overblik her, det er at sige, godt nok er analysen kvantitativ, men se hvor meget tekst der er. Fordi en kvantitativ risikoanalyse kan ikke, altså modellen
kan ikke stå alene. Der skal stadigvæk kontekst til, der skal stadigvæk information og tekstindhold, der ligesom forklarer, hvad er det tallene siger, hvad er historien bag tallene, hvad er det for nogle antagelser, der ligger til grund for det. Men hvis man gør det her rigtigt, så får man altså en risikomodel, som kan forklares og forsvares. Det vil sige, vi kan overfor tilsynsmyndigheder og andre, der måtte have spørgsmålstegn, eller skulle stille spørgsmålstegn ved, hvorfor er det 1,2, hvorfor er det ikke 1,1 eller 1,4? Jamen, vi kan forklare hele vejen ned igennem modellen, hvad er det for nogle estimater, der ligger til grund? Hvad er det for nogle antagelser, der ligger til grund? Fordi at alle risikoanalyser bygger på, at vi gør os nogle antagelser om virkeligheden. Hvis vi kunne lave en perfekt model af virkeligheden, så tror jeg, at vi skulle ud og sælge den idé i stedet for. Men alle modeller er jo en simplificering af virkeligheden, og de antagelser er det vigtigt, at vi er tydelige omkring, så de kan diskuteres, og så de kan justeres, hvis man er enige om, at de ikke er retvisende. Det vi også får ud af at arbejde kvantitativt, og det jeg var lidt inde på det helt i starten, men det er det her med, når vi opgør ting i kroner og øre, velvidende, at det ikke altid måske er det, der skal udtrykkes til sidst i kommunikationen, så giver den her enslydende opgørelsesmetode os mulighed for, at vi kan aggregere risici. Så vi kan tage 4, 5, 10, 20, 150 risikoscenarier og samle dem i nogle puljer, alt efter hvad der giver mening for os at studere. Så vi kan sige, jamen vi har 10 forskellige risikoscenarier for eksterne ondsindede angreb. Det kunne være alt fra et DDoS-angreb til et ransomware-angreb til datalækage, hvad det måtte være. Dem kan vi vælge at kigge på enkeltvis, men vi kan også vælge at regne dem sammen og sige, hvad er vores gennemsnitlige årlige eksponering fordelt på en række forskellige scenarier her. Det gør også, at vi kan synliggøre vores return on investment på en helt anden måde, fordi typisk når vi implementerer sikkerhedsforanstaltninger på IT-sikkerhedsområdet, så er det foranstaltninger, som har effekter på tværs af en række forskellige scenarier. Det er jo ikke sådan, at hvis vi implementerer en eller anden MFA-løsning, at så har den kun effekt på et risikoscenarie, der lige præcis vedrører det. Den har typisk effekt på en række risikoscenarier. Så når vi skal kommunikere vores return on investment, så er vi nødt til også gerne, eller så er det en fordel for os, hvis vi kan kommunikere i, jamen fordelt på de her 26 scenarier, så ser vi en samlet risikoreduktion på gennemsnitligt x 100.000 om året. Eller på specifikke scenarier. Det er at reducere vores halerisiko med 20 millioner, eller hvad det måtte være herude. Og endelig så det, som kan man sige i min verden er noget af det vigtigste ved at gå kvantitativt til værks, det er, at vi får gjort usikkerhed synligt. Men hvorfor er det så vigtigt? Risiko er lidt uafhængig, stort set hvad det er for en definition, man tager hul på, er et spørgsmål om usikkerhed i den fremtid, vi kigger ind i, omkring potentielt store konsekvenser. Og hvis ikke vi har en risikomodel, som kan gøre synligt, at vi godt ved, der er usikkerhed. Vi kan ikke forudse virkeligheden. Der er en høj grad af usikkerhed, og vi er også helt sikre på, at vi kommer ikke til at ramme rigtigt hver gang. Men hvis vi har en model, som kan give udtryk for den her usikkerhed, så er vi immer væk noget tættere på at give et mere realistisk billede af, hvordan ser risikobilledet rent faktisk ud. Både set fra vores stol, men også for ledelsen, når de skal have det fremvist. Så vi er ikke kan man sige, skråsikre på, at det her det er kun noget, vi ser præcis så tit, eller det koster præcis 723 millioner kroner plus moms. Vi siger, at der er faktisk usikkerhed omkring det her, og det bruger vi nogle værktøjer til. Det er dem, jeg lige dykker helt kort ned i nu her. Fordi hvis vi tager et konkret risikoscenarie, så kan man sige, vi vil gerne tage højde for den her usikkerhed. Og vi har indhentet en masse forskellige observationer og målinger fra organisationen. Det vi så ud fra de målinger og observationer får etableret, det er, at vi laver nogle estimater. Og vi laver groft sagt 2 estimater. Der ligger, man kan bryde dem ned i flere stumper, hvis man synes, det er vigtigt at dykke ned i detaljerne. Det er det ofte på konsekvenssiden. Men vi har et interval, som siger, at vi vurderer, at sandsynligheden er mellem 2 og 10%. Og ligeledes på konsekvenserne, vi vurderer, at konsekvensen er mellem 1 million og 27 millioner. Det vurderer vi med sådan det, der hedder et 90% konfidensinterval. Og det betyder, at vi har øvet os i at give nogle intervaller, hvor vi 9 ud af 10 gange forventer sig at ramme rigtigt. De sidste 10%, hvor vi ikke forventer sig at ramme rigtigt, dem tager modellen højde for. Så det er også ligesom for at give udtryk for, at vi heller ikke tror, at vi kan gætte os til, hvad præcis worst case skulle blive, men det kan modellen tage højde for.
Når vi så har sådan 2 intervaller, så kunne det være rigtig fedt bare at gange dem sammen og sige, hvad er vores risiko så? Det kan vi bare ikke rigtig med intervaller. Vi er nødt til at lave en simulering eller en Monte Carlo simulering hen over dem. Det her det bliver lidt firkantet langhåret, men lige om lidt så vender jeg tilbage til, hvad det rent faktisk betyder i praksis. Så hvis I zoner ud de næste 3 minutter, så er det også helt okay. Fordi vi ved, at tab fordeler sig typisk ikke ensartet over hele det her interval her, så kan vi lægge det, der hedder nogle fordelingsantagelser ind over de her estimater. Det vil sige, at vi antager, at sandsynligheden for, at tab sker, kan variere baseret på 3 parametre. Vi har vores minimum, vores maksimum, og så har vi sådan en most likely værdi, vi kan skrue på. Det samme på konsekvenssiden, der ved vi sådan lidt historisk set, at jamen det er typisk, ser vi flere tab i den lave ende af et eller andet interval, vi giver, og så er der sådan en lang hale af potentielt set meget dyre tab. Derfor så ligger vi sådan en log-normal fordeling ned over de tab, der er der. Det vi så gør, når vi laver de her simuleringer, det er, jamen vi tager vores fancy lykkehjul her, så spænder vi nålen rundt, og hvis vi rammer det hvide område, så er der ikke en hændelse, og hvis vi rammer det blå område, så oplever vi en hændelse. Det vil sige, at vi spænder den en masse gange her, og vi rammer en hel masse gange i det hvide område, og så en gang imellem, så rammer vi det blå, så har vi en hændelse. Hvis vi har en hændelse, så går vi ned og kigger, laver i virkeligheden samme øvelse med sådan et hjul her, og kigger på, hvor lander vi henne på den her skala fra lave tab til meget, meget dyre tab. Det gør vi en hel masse gange, og så får vi sådan en tabel herud af det, hvor vi siger, at vi har op til 10.000 simuleringer, vi går igennem. Det er klart, at dem sidder vi ikke og laver i hånden. Og rigtig mange gange, så vil vi få et 0 ud, og en gang imellem, så vil der komme en hændelse, og så går vi ned og plukker en værdi, og så siger vi, at det her hændelse, det var 10.000. Næste gang kunne det være, at den var 100.000, og så videre. Når vi har gjort det nok gange, så har vi, kan I forestille jer i sådan et diagram eller en graf, at vi har så mange punkter fordelt på den graf, at dem kan vi begynde at tegne op til nogle kurver. Og det er der, hvor vi får sådan en tabsfordelingskurve her, som siger os noget om, hvad er sandsynligheden for, at vi får et tab inden for den kommende periode, med vores scenarier, med vores estimater her, som overskrider et eller andet givet niveau. Så det vil sige, når Alice nu står og præsenterer, der er en 5% sandsynlighed for et tab, der overstiger 20 millioner kroner, så er det fordi, hun kigger på den her fordeling over tabene, fordelt på alle vores scenarier, regnet sammen og simuleret, at det er det, vi forventer kunne ske. Det betyder ikke, at det er sandheden, at det er præcis 5% sandsynlighed, men det er vores bedste estimat ud fra den model, vi anvender til det her. Jeg må sige, hold ferie med det lyder komplekst, og det er jeg ikke sikker på, at jeg kan overskue kaste mig ud i. Jeg vil sige, det er heller ikke nødvendigt, at du skal det, fordi der findes i dag, nu er det her et eksempel fra et værktøj, vi selv har udarbejdet, vores QAP, Quantitative Assessment Platform på engelsk, men der findes simpelthen værktøjer i dag, hvor man kan nøjes med bare at inputte sine estimater, det vil sige, som risikospecialist eller som CISO eller hvad det måtte være, så får du mulighed for at indgive dine intervaller og sige, vi vurderer, at det er mellem så og så mange timer og så og så mange timer, eller mellem 8 og 15 personer i det her tilfælde, der skal bruges på at håndtere hændelsen. Det er dine input, baseret på de målinger og observationer, du har hentet ud i organisationen, baseret på de interviews, du har haft med eksperterne i huset. Det er de input, du giver. Resten klarer modellen, og så kommer grafen ud den anden side. Så alt det, jeg siger med at regne og lave tabeller osv., det sker på bagsiden. Det sker lynende hurtigt. Du klikker i feltet, du opdaterer tal, og med det samme, så ser du ændringen i risikoniveauet. Det er det niveau, vi er nået til med de her metoder her, som gør, at de pludselig er væsentligt mere anvendelige i praksis. De er nemmere at gå til. Du kan ret hurtigt tage sådan et værktøj her i brug, input nogle estimater, lege med, jamen hvad sker der, hvis vi havde dobbelt så mange mennesker involveret? Hvordan ændrer det risikobilledet? Eller hvad sker der, hvis vores timeløn var det halve af, hvad den er i dag? Alle de her ting kan man sidde med relativt få data input, som vi ser på skærmen her, og rent faktisk have indflydelse på, uden at man skal tænke den komplekse matematik bag det hele. Hvis vi sådan lige vender tilbage til formålet med i dag, at styrke vores risikokommunikation, så har vi talt om at forstå den her kontekst, vi arbejder i, at vi skal kunne tale forretningssprog, vi skal blive klogere på, hvad er det, der gør, at forretningen oplever noget som risikofyldt, og hvordan ser det ud for forretningen, hvis der er mere eller mindre af den risiko, og hvor spiller IT-sikkerhed og
IT-risici ind i det. Så har vi talt om, hvordan vi inddrager kommunikationen. I kommunikationen inddrager de her målinger og observationer og omsætter dem til noget, der giver mening for vores aftager, altså vores ledelse. Og vi har talt helt kort omkring, hvordan den her kvantitative model så rent faktisk understøtter, at vi kan komme fra vores målinger, vores observationer, vores estimater og komme til nogle tal, som kan præsenteres for en ledelse. Og også set, at det ikke behøver at være så teknisk svært, som det nødvendigvis er på bagsiden, fordi vi kan nøjes med en analogi, jeg nogle gange bruger. Vi kan nøjes med at have kørekort til at køre bilen og vide, hvordan man fører bilen, uden at vi behøver at være mekaniker, der kan fikse det hele selv. Når vi så snakker om at styrke vores risikokommunikation, så skal vi jo selvfølgelig have sat det her sammen. Og hvis vi vender tilbage til Alice's case, så har vi en repræsentant fra ledelsen her, der stiller Alice det her spørgsmål og siger, jamen, hvad er det, vi kan opnå af risikoreduktion her? Hvor meget vil det koste at nedbringe risikoen, hvis vi vil nødt til, at kun 5% af hændelserne kunne blive dyrere end 10 millioner kroner? Og det Alice så kan præsentere, fordi hun har lavet regnestykket på bagsiden, fordi hun har indhentet observationer og målinger, og holdt dem op imod nogle standarder, hun kan referere op imod, så kan hun sige, at vi har faktisk lavet en plan. Og med den anbefalede plan, så kan vi forvente at nedbringe sandsynligheden for tab over 10 millioner kroner til 7%. Det vil koste ca. 400.000 kroner at implementere over det kommende år, og det nedbringer det gennemsnitlige årlige tab her til 5,6 millioner kroner. Igen alt sammen, fordi hun har lavet modellen på bagsiden. Hun har indhentet nogle observationer og nogle målinger omkring organisationen, som hjælper hende med ligesom at pinpointe, hvor er det, der er potentiale til risikoreduktion. Og den her mitigeringsplan, den kan selvfølgelig ikke... En ting er, at vi kan sige, at vi har en plan. Noget andet er så, hvad ligger der i den plan? Og det er der, hvor jeg lader Mads tage med ned i, hvordan kan vi gøre den her plan mere konkret, og præsentere det for ledelsen på en måde, hvor de også kan se sammenholdt med andre, eller sammenholdt med best practice, hvor er det, vi skal hen. Tak skal du have, Malte. Det er rigtigt. Vi skal kunne kommunikere med bestyrelse og ledelse, og vi skal også ligesom kunne kommunikere med de teknikere, der nu skal arbejde med det helt konkret. Så den her overordnede anbefalede strategi eller plan for at mitigere, det er meget smart, hvis man ligesom kunne bruge nogle eksisterende rammeværk, som gode mennesker jo har udviklet og brugt en masse tid på, og lave en masse indhold, simpelthen anvende dem. Så vi har en fælles referenceramme, både i ledelsen og på andre lag, hvor det er nødvendigt ligesom at kunne kommunikere den her strategi og plan, og udvikle planen, om ikke andet. Så når vi taler om risikomitigering på bestyrelsesniveau, så er det ikke altid der, vi finder de praktiske løsninger, som jeg har hintet lidt til. Når vi står med nogle konkrete udfordringer, som for eksempel forbedring af nogle tekniske tiltag, eller mere effektiv styring af adgangsrettigheder, så handler det om at komme ned i nogle detaljer. Det skal vi ikke i dag, men jeg vil så lige tale en lille smule om, hvordan man bærer sig ad med det her på en god måde. En god tilgang, det er at se på de her risikoelementer i lidt mindre dele. Lad os tage et scenarie. Hvis nu den største omkostning ved sikkerhedsbrud eller en IT-hændelse viser sig at være tabt produktivitet, fordi IT er nede for længe, eller i længere tid, så skal vi spørge os selv, hvad er det så præcis, der gør, at vi kan komme op igen hurtigere? Fordi så kan vi reducere tiden, og dermed reducere tabet. Måske finder vi ud af, at vi faktisk ikke rigtig har styr på vores IT-aktiver. Vi spilder en masse tid i recovery-fasen, når skaden den er sket, med at skabe overblik. Så virker det oplagt at kigge på sådan noget som asset management, og hvordan gør vi så det i praksis? Vi skal ikke opfinde den dybe tallerken. På ledelsessiden, der giver det mening at kigge på ISO 27001, på sådan noget som asset management. Det er en kendt standard, og vi ved, hvad der står i den. Vi kan slå det op, og vi kan koble det til andre rammeværk.
De er ligesom kortlagt op imod hinanden, og det indeholder en masse best practice. Og det kan hjælpe os fra strategi til faktisk handling, praksis. Nogle af de her rammeværk, de bliver endda meget konkrete. Så asset management og genskabelse af aktiver, det er, som jeg nævnte for ledelsen, 27001 et godt sted at starte. Hvis vi er i IT-drift, så giver SIS-kontrollerne nogle meget håndgribelige retningslinjer, men vi har de samme termer og emner og kontroller, som bliver brugt der. IT-sikkerhedsfolkene, de kan måske kigge på MITRE's Attack og Defend frameworks til at forstå, hvordan aktiver de ligesom bliver kortlagt af dem, der vil os det ondt, og hvordan vi beskytter imod det, imod angreb forstås. Så i stedet for at starte fra bunden hver gang med at lave de her planer her, så kobler vi strategierne og ledelsesplanerne sammen med nogle kendte rammeværk, som giver os noget helt konkret, vi kan bruge til nogle forskellige målgrupper i organisationen. Med proces og sandsynlighed, med procent sandsynlighed og konsekvens i kroner og øre, ikke øre, men i kroner, der skaber vi et fælles sprog, som vi ligesom kan beskrive vores tolerance og det risikobillede, vi har. Så kan vi sammenligne, ikke blot internt, men også på tværs af andre virksomheder. Så med den her fælles referenceramme, så kan ledelse og IT-teknikere også tale om de samme ting, selvom de måske har sådan forskellige briller på, når de kigger på mitigering af tekniske ting og på strateginiveau, så kan man stadigvæk forstå hinanden, og vi kan beskrive en baseline og et mål, som vi ønsker at arbejde hen imod. Også med de her kontroller, der kan vi sige, at vi er på et modenhedsniveau, som vi ønsker at forbedre op imod et nyt højere niveau, som så adresserer vores risici. ASI Risk Measure vedligeholder jo i øvrigt statistik og anonymiserede data, som gør den her benchmarking mulig. Så har man mulighed for at få indsigt i, hvordan man ligger i forhold til andre i branchen. Ser vi for eksempel flere eller færre interne fejl end andre, og har vi måske en højere sandsynlighed for angreb. Praktiske takeaways. Det kan vi godt lide. Noget, som vi kan tage og bruge med det samme. Før, der fortalte jeg lidt om målinger. Når vi estimerer noget, så bliver man jo selv til et måleværktøj. Og måleværktøjer, de skal jo kalibreres, som vi ved, for at de ligesom ligger inden for den tolerance for måleværktøjer, der nu er. Hvis det er en vægt, så skal den jo ligesom kunne finde ud af at veje 1 kilo. Men mennesker, som sagt, er jo også måleværktøjer, der skal kalibreres. Og på vores hjemmeside, som hedder acirm.dk, der kan man rulle helt ned i bunden på alle sider faktisk, og så kan man finde et link til kalibrering. Det er nogle små quizzer, kan man godt sige, hvor man skal give en upper bound og en lower bound. Man skal ligesom give et estimat inden for et range på nogle forskellige spørgsmål. Og det er noget, og så får man svar umiddelbart efter på, hvor godt man har svaret. Og det er et værktøj, som ligesom gør, at man bliver bedre til at foretage de her estimater. Man bliver kalibreret. Hvis man lige klikker på flaget helt oppe i toppen af siden til engelsk, så er video og øvelser faktisk også på engelsk. Når man så har taget en tur igennem vores kalibreringsøvelser, så vil det næste skridt naturligt være at bruge en af vores nye værktøjer fra ASI Risk Measure. Og første udgave, den er lige på trapperne. Og det er et beregningsværktøj, som man kan tilgå via online, for risikotolerance. Her der leder vi jer igennem nogle spørgsmål for ledelsen, som gør, at vi ligesom bliver i stand til at udtrykke risikotolerancen på en rigtig god måde, så man får ligesom en rapportering ud af de spørgsmål, som man besvarer. Det er et simpelt værktøj, og det er sådan noget, der er rigtig godt til at anspore til dialog om, hvad risikotolerance egentlig er, og hvordan vi sætter den.
I forbindelse med den her lancering af den her beregner, så vil vi række ud til jer i forlængelse af webinaret her, for at vise den til jer og for at få feedback. Så vil vi justere på værktøjet, så det ligesom kommer til at passe til jeres behov. Så vi går lidt op i det her med co-creation, og det vil vi gerne svare med om. Lad mig lige skifte til det næste slide. Der, viden. 3 kilder til viden. Dem får I her. Først og fremmest så skal I jo gå ind på vores hjemmeside. Og igen, acirm.dk. Jeg skal måske lige sige, at når jeg henviser til noget her, YouTube-kanal og LinkedIn og så videre, når I får slides efterfølgende, så er de links med i slidesene. Det er de ikke her. Men acirm.dk, den kan I fange allerede nu jo. Og der er der simpelthen et menupunkt, der hedder viden, og der ligger alle vores artikler inde, som I bare kan gå i gang med og læse. Der er rigtig god viden derinde. Så yes. Vores YouTube-kanal, der ligger der tidligere webinarer, og der er også nogle små playlister med nogle kortere klip, fordi 2 timers webinar, dem er der et par stykker af. Det er ikke sikkert, at I lige har lyst og tid til det, men så har vi hævet nogle af guldkornene ud. Der hvor vi går lidt i dybden, det er så i de lange webinarer. Men når man først kommer i gang, så er 2 timer hurtigt fløjet. På LinkedIn, der skal I selvfølgelig følge ACI Risk Measure. I kan skrive til os derinde også. I kan læse, når der er nyheder fra os. Der kommer posts fra os fra tid til anden, og I kan debattere derinde. Det vil vi meget gerne have. Og så husk lige at klikke på den der lille klokke, ligesom på YouTube. Alle de der YouTubere, man skal følge. Klik på klokken, så I får en notifikation om de her nye opslag, som vi kommer med. Det er et rigtig godt sted at fange noget viden. Ja, og der kom Malte frem på kameraet. Det er fordi, vi har aftalt, at nu skal han tage over. Værsgo, Malte. Mange tak, Mads. Og jeg fortsætter jo sådan set bare den gode stime med input. Vi har fået lidt input på nogle værktøjer og noget viden. Man kan starte med det samme. Målet med det, vi har lagt op til her, har lidt været, at det er noget, I kan komme i gang med det samme. Og ret hurtigt få i hænderne og eksperimentere lidt med. Så derfor, vi ved også godt, at vi har nogle værktøjer, der er større og mere omfattende, nogle lidt større projekter til risikovurdering og lignende, men vi har prøvet ligesom at udvælge nogle ting, og sige, men her kan man ret hurtigt få noget af værdi ud på den anden side. Nogle af de cases, vi gerne lige vil tale om, det har 4 cases at give eksempler på. Det første er sådan meget klassisk, en cyberforsikringsanalyse. Rigtig mange virksomheder har fornuftigt nok efterhånden etableret en cyberforsikring, som kan hjælpe dem med at dække nogle af de omkostninger, der måtte være, hvis de bliver udsat for et cyberangreb. Det vi nok kan konstatere, når vi er ude og tale med virksomheder, det er, at rigtig mange virksomheder cyberforsikring er ikke særlig godt kalibreret nødvendigvis til de potentielle tab, de står for. Det vil sige, og man kan sige, at cyberforsikringsmarkedet er så stort og så nyt stadigvæk, at der er også, de ved godt, hvad de skal tage sig betalt for at dække cyberrisiko derude. Det vil sige, der er potentielt nogle ret store penge at hente i reducerede dækninger, for eksempel hvis man er overforsikret, og lignende den anden vej rundt, hvis man er væsentligt underforsikret, og skal man overveje, jamen er det noget, vi vil forsikre os ud af, eller er der andre værktøjer, vi skal tage op af tasken i forhold til at få afdækket den forøgede risiko, vi står med. Det kunne være et område, hvor man kunne tage den kvantitative metode i brug ret hurtigt og sige, men hvor står vi henne på vores dyreste cyberscenarier i forhold til den cybersikring, vi har? Hvor mange af vores forventede risikoscenarier kunne være dækket, og er vi enten over- eller underforsikret her? Et andet punkt kunne være hændelseskvantificering. Det er selvfølgelig særlig væsentligt for de af jer. Jeg ved, der er en håndfuld af jer, i hvert fald på webinaret lige nu, som er så heldige at være underlagt DORA-forordningen. Der skal jo rapporteres på større IKT-relaterede hændelser, og der skal blandt andet rapporteres på omkostningerne i forbindelse med en hændelse. Og erfaring siger os, at det er altså ikke altid så nemt bare lige at opgøre omkostninger i forbindelse med en hændelse, som bare at sige, jamen kan vi tage, hvad har vi haft af fakturer for den sidste periode relateret til det her. For der er også noget med, jamen hvad har vi haft af produktivitetstab hos medarbejdere, hvad har vi haft af reduktion i salg, andre parametre, som påvirker vores omkostnings- og indtjeningsniveau, afhængig af hvordan man vælger at opgøre det. Og der har vi noget erfaring med at opgøre hændelser post-hoc.
som også kan være med til igen faktisk tilbage til cybersikringen og tage med til sine forsikringsselskaber og sige, vi har faktisk regnet frem til, at vi har haft det her tab her. I har indtil videre kun dækket en fjerdedel, hvor pengene til resten. Og det har vi set eksempler på konkrete cases, hvor større virksomheder kunne få mere udbetalt faktisk. Så er der sådan en klassisk worst case analyse, og det er, hvor vi tager et enkelt scenarie under særlig kærlig behandling, dykker endnu mere ned i materien på det, dykker ned i, jamen, hvornår er det, vi særligt for store virksomheder, hvornår er det tabene vil materialisere sig. En ting er, at vi siger, at vi har forventet tab på 900 millioner kroner, hvis det her scenarie skulle træde i kraft, men hvornår rammer de tab her? Er det 900 millioner kroner i morgen, eller er det over det kommende år? Det betyder meget i forhold til, hvordan vi kan få skaffet finansiering til de risikoafdækninger, og det er også interessant nogle gange at kigge ned i, jamen, hvad skal der til for at komme i luften igen? Kan vi i virkeligheden skaffe 10.000 nye PC'er inden for en uge, eller hvad vi nogle gange er ude i? Der er nogle super interessante indsigter, der kommer ud af at kunne lave sådan en analyse her, og også kunne regne på med den grad af usikkerhed, vi selvfølgelig har om sådan et scenarie her. Hvad kunne det komme til at koste? Og det sidste eksempel af de 4 her, det er beslutningsstøtte. Det er sådan en dejlig bred term, men det er særligt i den her kontekst beslutningsstøtte i relation til større investeringer inden for IT-området. Det kan være IT-sikkerhed, men det kan også være sådan mere strategiske beslutninger. Skal vi gå i clouden eller ej lige nu? Skal vi købe skal vi opgradere kernesystemet fra leverandør X eller leverandør Y, eller skal man uddanne medarbejdere, eller skal man købe nye servere? Der er en masse af de her balancebeslutninger, man skal træffe dag til dag, også nogle gange på lidt højere strategisk plan. Og når det er mange millioner, det drejer sig om, så kan det give god værdi at have lavet sådan en analyse her, hvor man prøver at regne sig frem til med den usikkerhed, der er omkring både risici og muligheder. Hvad er fordele og ulemper ved de her forskellige cases, man har oppe på et givet tidspunkt?